skal vi til at lave en kold nudelsalat. Og jeg vil gerne have hjælp. Jeg vil virkelig gerne have hjælp. Nu har jeg hørt, du har været i Asien i så mange år, dengang du var ung. Jeg er stadig ung, kammerat. Ja, tak. Det er jo faktisk en sådan en skøn, skøn, hurtig ting. Meget, meget billigt. Det er kogt kylling, dejlige grøntsager. Det er nudler, der er udblødt. Og så har vi lidt forskellige spices, vi tilsætter. Meget varm pande. Det skal være rigtig dejligt varmt. Så nu sorterer vi det hele af med karry. Jamen altså, så har jeg udblødt nudler her helt. En lille smule tørret koriander. Østerssauce. Soja. Og i og med, at vi har soja, så er det klart, at vi skal jo passe meget på salt. Sesamolie. Limesaft. Jeg tror også lige, vi tager kylling op i. Så blander vi vores grøntsager op i. Og det er jo skønt, altså mad her til fire mennesker for godt under en hund. Og for knasens skyld, så putter vi lidt springløg. Der er jo heller ikke nogen ende for, hvad man kunne putte i af grøntsager. Nu har vi valgt det her, og så er det bare at gå til. Dejligt frisk. Tak for mad, chef.